Så jeg pluder bare lige lidt. Yes. Men velkommen til alle sammen. Det er jo sådan mega syret, at vi lige pludselig sidder her med forsinkelse. Jer, der var med i fredags, oplevede jo, hvordan der pludselig var meltdown i teknikken. Jeg kunne simpelthen ikke få lov at lukke med det ind i rummet. De lives, jeg har holdt indtil nu, de har simpelthen været kørt på Facebook Live. Og når vi nu taler om lederskab, så var det virkelig mig, der blev kaldt i lederskab fredag, fordi jeg kunne simpelthen ikke få lov at gennemføre den begivenhed, som vi alle sammen sad og ventede på. Så sådan har universet jo sine små, finurlige måder at vise os vejen på, og den greb jeg selvfølgelig, som den leder, jeg jo gerne vil være på det her sted. Så var det jo min tur til at trække karakter, og så trække suveræniteten hjem og lederskabet hjem, og så få os alle sammen navigeret herover på Zoom, sikkert. Og det er jo lykkedes. Og jeg synes, det fungerer virkelig. Det er godt nok et hyggeligt rum, at jeg kan se alle sammen se med her. Ej, hvor er det bare hyggeligt. Så tak, univers, for at vise mig den vej. Og det mest syrede og synkrone i det, er faktisk, at jeg... Prøv at høre, jeg lukker lige en mere ind end Tina. Og det mest syrede er faktisk, at jeg ugen forinden, eller nogle dage forinden, jeg kan simpelthen ikke lige huske timelinen på det, havde bestilt Zoom Pro, fordi jeg vil så meget med det her sted, og jeg har nogle frø i pipeline, der gør, at vi skal have et meget større teknisk rum at tale fra. Så jeg var fuldstændig klar, og så alligevel, så har jeg jo så ikke været, jeg lukker lige et par stykker mere ind her, og så alligevel, så har jeg jo bare overhovedet ikke været klar alligevel. Der har jo været en modstand i mig, hvor jeg synes, at vejen var kortere mellem os på Facebook, men universet viste mig så vejen, så... Og nu drypper vi bare ind her. Ej, hvor er det hyggeligt. Hej alle sammen med kamera på også. Hvor er det fedt, I er med. Så. Men jeg holder lige øje med, om der sådan drysser flere på. Men jeg starter bare lige så småt med at præsentere mig selv. Det er ikke sikkert, det er alle sammen, der sådan lige har fulgt med i mit space, og sådan lige er helt tæt på mig. Tak og velkommen alle sammen, fordi I er med her. Også velkommen til jer, der er med senere på replay. Her om formiddagen er det ikke alle, der sådan lige kan være med, så det er dejligt, at vi har muligheden for at tjekke ind senere for jer også. Jeg hedder Camille Storm Stiers, og det er mig, der har skabt foredragssalen, som vi sidder i her. Men vi er ikke kun en foredragssal, vi er faktisk en stor, holistisk messe på nettet, som jeg har bygget til os alle sammen. Og når jeg siger holistisk online messe, så betyder det selvfølgelig, at de gæster og de forretninger, der bor i det her store online rum eller univers, er forankret i et højbevidst og helhedsorienteret... Det ved jeg ikke, der var lige sådan en forespørgsel her, det forstod jeg ikke lige. Nå, undskyld. At med os, der ligesom interagerer i det her store online rum med et holistisk afsæt, vi tager selv afsæt i alt, hvad der hedder krop, sind og ånd, og det gælder selvfølgelig både mig, som er spaceholder, og det gælder de gæster og de forretninger, som ligesom hvad skal man sige, interagerer og besøger og arbejder fra messen. Jeg tror snart, jeg har sagt lederskab 1000 gange hen over de her tre små lives, jeg har holdt med de her inspiratorer. Og det er simpelthen fordi, det er simpelthen blevet min hjertemission at invitere os alle sammen på en dyb rejse ind i det der personlige lederskab og tage vores ansvar hjem til os selv. Og ved hvad, det gælder både mig, og det gælder de mennesker og de gæster, som interagerer i det her store space, hvor vi efterhånden er blevet... et par tusind mennesker, og det gælder selvfølgelig også de forretninger, som lukker vi lige ind her. Og det gælder selvfølgelig også de forretninger, som vælger åben stand her på messen. Til jer vil jeg gerne tage, jeg vil gerne tage os alle sammen med på en dyb rejse i vores personlige lederskab. Det er så pisse vigtigt, at vi tager ansvar for vores egen energi. Det er så vigtigt, at hvis vi gerne vil stå på et bæredygtigt og flowy afsæt i vores liv, at vi simpelthen ikke går på kompromis med, hvad det er, vi bruger vores energi på. Hvis vi gerne vil være magneter over for alt det, vi drømmer om, så kan det ikke hjælpe noget, at vi har alt for meget snul og snaller til at sidde i energikanalerne. Jeg tror nemlig på, at sådan noget som vækst og udvikling, det vil have plads, og det vil have luft, og hvis vi så har en masse snaller til at sidde i kanalerne, så tror jeg, at vi render rundt og blokerer os selv ubevidst for...
for alle de mål, vi gerne vil opnå. Og hvis vi stepper op, så plejer det at vise, at universet følger med. Så min opfordring og min sådan dybe intention med stedet her for os alle sammen, der er på rejse, både privat og forretningsmæssigt, må simpelthen være, at vi forvalter vores energi rigtigt, og vi ligesom finder ind i det der personlige lederskab. Jeg har talt en hel masse om den her messe førhen, og ved I hvad, i dag der har jeg faktisk taget den med til os. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har vist den før, fordi den har sådan sin helt egen hjemmeside, og nu har jeg så lige min iPad til at ligge her ved siden af, hvor jeg lige synes, vi skal se det. Det er ikke, fordi vi skal se sådan, for det fungerer ret godt i det lys her, men I kan se, jeg holder en tablet op her. Jeg er nødt til at holde den så skrå her, for så brænder lyset simpelthen for meget ud. Men herinde, det er simpelthen den store online-messe, hvor alle forretningerne bor. Se her, bum bum. Forretninger, og der er artikler, og der er bøger, og det kan sådan swipe til siden, og du kan gå langt dybere ind i det, men det er altså det her, der er messen, og den har sin helt egen hjemmeside, og den linker jeg selvfølgelig til sidst, når vi kommer til alt det der med replay inde i gruppen, så linker jeg både, hvis du har lyst til at udstille her og se, hvad det er, det kan bidrage med til din forretning, og er du gæst, så tag for dig på hylderne, men lige nu roder vi ikke mere sådan med alt det der teknik. Inden jeg lige inviterer Mette ind, så tror jeg lige, jeg vil nævne, at hvis man ønsker at åbne forretning her, så er det også med 20 års erfaring af mine i ryggen. Jeg har været iværksætter i 20 år med alt, hvad det hedder sådan kommunikation og branding og design, så jeg ved godt sådan, hvad det drejer sig om, når vi skal have givet vores forretninger nogle store luftige vinger. Udover det har jeg efterhånden bygget en tribe, som rækker langt ud over 3.000 mennesker, og den har jeg altså mulighed for at placere din forretning direkte ned i, fordi der er så mange i det her space, som har brug for det bidrag, du har med i din forretning, og som rigtig gerne vil høre det, du har at fortælle, og det har jeg altså mulighed for at hjælpe dig med. Så det var sådan en hel masse praktik og ananas i egen juice. Det stopper her. Jeg linker jer rundt til det hele på replay, og så vil jeg åbne rummet for Mette, som jo er dagens gæst, og det ser ud som om det lykkes det hele med lyd og med billede, og det er simpelthen så fantastisk. velkommen, Mette. Tak skal du have. Tak. Ja. Nu har jeg jo fået lov at glæde mig to gange, og ja. Det kan man jo sige er jo også en fordel, fordi det er jo dobbelt glæde. Er du tosset, mand? Ja. Vi var ellers bare klar. Det var sådan en underlig tom fornemmelse, da vi talte sammen bagefter. Ja. Så vi godt ved, at omdirigering, der sker jo aldrig fejl, der sker jo kun omdirigering. Så der var en mening med det, men, ja. Men det er det der med, man er ligesom sådan en cirkushest, der ikke sådan får lov at komme i manesien. Så der var sådan en masse ophobet energi, jeg også sådan lige skulle gå lidt rundt om. Men nu sidder vi her igen, og rummet er åbent, og det fungerer, så det er super fint. Ja. Mette, hun er spirituel psykolog og business coach, og selvom jeg næsten føler, at jeg har kendt dig hele livet med det, så har jeg slet ikke det. Nej, vi skal kun tilbage i august måned, da jeg sådan pludselig følte mig kaldet til at connecte med dig. Du røg sådan helt tilfældigt ind i mit feed, og det er jo det her store sted også kan. Altså, vi kan virkelig sådan møde nogle nye mennesker og nogle nye relationer, vi skal bruge til noget. Jeg tror, Sofie sagde i sidste live også, at hun har fået så mange fede nye mennesker, hun kan samarbejde med ind i sit space. Og det er også det, der er sket for dig og mig. Ja. Du flyttede ind i multiverset kort efter, vi har talt sammen. Du var på vej på mountainbike-tur og havde bare big yes på at flytte din forretning ind i det her sted. Ja. Nu sidder vi her og holder live sammen, så jeg er så taknemmelig for det forhold, vi har fået i alt det her med det. Absolut, og i lige måde. Ja. Det er jo bare fantastisk, når folk lige kommer flyvende ind fra højre, og man kan mærke, at hey, der er lige et godt match, og energien er i alignment, ikke? Og visionen er i alignment, og ja, der er bare god kemi. Ja. Ja. Men prøv at høre, nu vil jeg invitere dig ind i rummet med det, og jeg kunne godt tænke mig at starte med, at du selv fortæller sådan meget apropos lederskab. Så ved jeg nemlig også, at du har været på sådan en lille bitte smule krøllet rejse, fra du startede som sådan en helt traditionel udsprunget psykolog, til ligesom at kalde dig i dag spirituel psykolog. Ja. Og egentlig ikke så meget psykolog længere. Nej. Jeg er jo faktisk også nået dertil, hvor det egentlig ikke er en titel, jeg rigtig bruger længere i min forretning. Det er jo selvfølgelig en erfaring, jeg har, og det er jo en uddannelse, jeg har, det kan ingen tage fra mig. Men jeg er også kommet til et lille opgør med nogle af de ting, som
det akademiske står for i forhold til, hvad man må og ikke må, og regler og retningslinjer og etisk råd og psykologforening og hist op og kom herned. Så i forhold til lederskab, der har jeg jo valgt for et års tid siden at sige, at, at det her er ikke noget, jeg længere kan være en del af, fordi det simpelthen bliver for snæver en kasse for mig. Og det var jo der, det, ligesom rejsen startede fra spirituel psykolog til at By the Soul blev født ud af det. Altså der lavede jeg ligesom sådan en fugl fønix, hvor jeg egentlig brugte nogle måneder på at gå fuldstændig i opløsning. Sådan som i, hvem er jeg, og hvad er det, jeg har til den her verden, og hvis ikke jeg er psykolog, hvad er jeg så, og hvis ikke jeg skal være spirituel psykolog, hvad er det så, jeg skal være, og hvem er det egentlig, jeg brænder for at arbejde med, og hvis jeg skal give de her klarvoyante evner og healing fuld gas, hvilken form skal det så have, hvordan skal det så foregå? Og det har jo bare været, det har jo været den vildeste rejse, og når jeg kigger tilbage, så tænker jeg jo, fuck, at jeg gjorde det. Men det har jo bragt mig det mest fantastiske sted hen, allermest til en 100% følelse af frihed, som jeg aldrig har mærket før på den her måde, fordi jeg har gjort op med ikke at have de her titler og begrænsninger. Og det var ekstremt tiltrængt for mig at lave det her opgør og tage lederskabet hjem og ligesom revurdere det hele og skabe fra et andet fundament, og fra nogle større drømme, og fra nogle visioner, der kunne få lov at blomstre frit, som ikke var låst fast i bør og skal og må ikke. Og det er jo også noget af det, jeg brænder for med de mennesker, jeg arbejder med i dag. Det er jo netop det her med, jamen, hvad sker der, hvis vi trækker det fulde potentiale i spil? Ja. Hvad sker der, hvis vi lader være med at begrænse os selv i det, vi kommer med? Hvis vi tillader os selv at bruge både vores personlighed, vores faglighed og de evner, vores sjæl bærer ind, hvad sker der så? Hvad er det så, vi kan skabe? Her det efter min optik bliver mega spændende, men det er også her, det kommer til at kræve noget mod. Og det er her, det kommer til at kræve, at vi er villige til at gøre det her stykke indre arbejde og bygge os selv op til at stå så stærkt, at vi godt tør gå imod. Hvad plejer man at gøre, når man har den her uddannelse? Hvad plejer man? Hvem plejer man at arbejde med? Hvordan plejer man at skrue tingene sammen? Så det jeg også kan se, jeg trækker på i alt det her, det er jo egentlig den her enorm kreative, passionerede personlighed, jeg har. Jeg har jo altid egentlig arbejdet meget kreativt og har malet og skabt kreative projekter i årevis, og var egentlig i tvivl, at jeg skulle vælge uddannelse. Om det skulle være psykologvejen, eller om jeg skulle på Kunstakademiet. Og det, jeg giver plads til i det her, er jo netop også den her kreative ildsjæl, det her skabelse som en kreativ proces, hvor vi trækker noget ind og prøver noget af, og leger lidt med det, og skifter ud. Og det er de her mennesker, jeg bare elsker at få fat i, og arbejde med, og elske det frem, den her sådan kreative rebel, nytænker, der måske går lidt sin egen vej, og er lidt før sin tid på nogle områder. Det synes jeg bare er super inspirerende, og vigtigt at få givet noget power og noget retning til nogle af de her skønne sjæle. Ja. Ja, præcis. Det er også det, vi har talt om i de andre to lives, som ligger forud for den her. Det der med at finde ind i vores egen magik og vores egen alkymist, ja, der bor jo derinde. Og det er der med, som du siger, at folde vores fulde potentialer ud og virkelig mærke ind i, hvad er det, der gør mig glad? Hvad er det, der nærmer mig? Hvad er min mission her i livet? Hvad er det, jeg er kommet for? Ja. Og det kan være enormt svært at mærke, fordi vi også, som vi tidligere har talt om, så stiller vi en masse blokeringer op foran vores hjerte, som forhindrer os i at komme derhen. Og det er jo en masse løgnhistorier, vi har nedarvet fra tidligere, og nogen vi nedarver fra samfundet, og nogen vi sådan bliver ved med at fortælle os selv. Så jeg tror, måske har vi alle sammen
måske godt fanget den der med, at vi skal have fat i de der potentialer, vi skal have fat i den der alkemist, vi sidder herude i vores forretninger og har egentlig et pissegodt fundament, men der er alligevel noget, der gør, at der ikke er flow, og der ikke sådan er fuldstændig ren kanal til både pengestrøm og kundestrøm. Så kan du ikke prøve at fortælle, hvad det er, vi også skal være villige til at gennemgå for at pakke hele den der store skaberkraftspakke fuldt ud. Altså der må være noget, nu taler du om mod, der skal være noget villighed til at falde og til at rejse sig selv igen. Nu stod jeg jo her i fredags, og jeg vil ikke sådan sige, at jeg var faldet, men det er jo et kikskoks, som på en eller anden måde bare ikke rørte mig længere. Fordi ja. Jeg har prøvet at falde, og du snakkede selv om noget, du skulle have sådan til at falde fra hinanden. Det der med at lade noget dø for at fugle Fønix, for at genopstå i en helt ny udgave. Der er nogle død- og genopstandelsesprocesser, vi er nødt til at gennemleve, som ligesom er med til at skrælle nogle lag af, så man står meget mere autentisk på den anden side, og kan folde endnu mere ud af sig selv, og blive endnu mere modig, og trække elastikken sådan endnu længere ud i den der modighedselastik. Men kan du ikke prøve at fortælle, hvad det er, du møder? Nu har du med så mange mennesker at gøre. Hvad er det, du møder af blokeringer og villigheden? Altså, hvad skal man sige? Den der modstand på villigheden til at lade nogle ting falde fra? Altså det, jeg ser igen og igen, og som jo også absolut er en del af min egen rejse, og noget af det, jeg godt sådan kan føle og selv har følt, da jeg tog min mentorforløb, at jeg manglede lidt. Det er det her med, vi kan nogle gange have nemt ved at komme i kontakt med, hvad det egentlig er, vi er passioneret omkring, og hvad det er, vi drømmer om. Og vi kan egentlig godt, og indimellem også med ganske lidt guidning, nå frem til, wow, det er det her, jeg gerne vil skabe. Det er det her, jeg ser for mig som, wow, mega fedt. Og når vi så begynder at tage handling på det, når vi begynder ligesom at sætte sejlene mod det, så oplever jeg, at vi ligesom bliver kaldet ind og skal i gang med at lukke et gap. Fordi der er en grund til, at vi ikke allerede har manifesteret det. Der er en grund til, at det ikke allerede er der, vi er. Hvad end det er økonomisk, eller ting, vi har lyst til at bygge op i vores forretning, eller ting, vi har lyst til at gå ud og gøre, så er der en grund til, at vi ikke allerede gør det, og vi ikke allerede lever det. Mm. Og det, der sker, når vi begynder at sætte, når vi begynder at åbne for de her visioner, og for de her drømme, som måske er større, end de er inde i vores komfortzone, som er vores, nu er jeg egentlig ikke så fan af det her ord, men jeg har ikke fundet et bedre, så jeg bruger det lidt endnu, vores next level drømme. Det, der sker, når vi begynder at åbne op for den kasse, når vi begynder at åbne op for, nej, egentlig ikke kassen, når vi begynder at sprænge kassen, så bliver vi konfronteret med alt det, der ligger imellem det og der, hvor vi er. Og det, der ligger der, det er jo netop, som du siger, Camille, det er alle de her illusioner, det er alle de her løgnehistorier, det er alt det her, vi har hørt og oplevet og konkluderet i løbet af vores opvækst som sandheder. Hvad bør man, hvad bør man ikke, hvad kan jeg ikke, hvad er rigtigt, hvad er forkert, hvad er muligt, hvad er ikke muligt. Vi har simpelthen bygget så mange stilaser og tårne op omkring os af kan ikke, bør ikke, alt muligt løgnagtigt, som vi jo skal til at have pillet fra. Derudover så bliver vi også konfronteret typisk med nogle gamle sår og traumer, der springer op lige i ansigtet på os. Det kan være frygten for at blive forladt. Det kan være følelsen af ikke at være værdig. Det kan være følelsen af, det er faktisk ikke okay for mig at modtage alt det her, jeg drømmer om. Inderst inden føler mig ikke værdig til det. Og bærer vi på nogle af de sår, jamen, så vil vores forsvarsværk automatisk træde i kraft og sørge for, at vi ikke når dertil. Og det er jo der, hvor jeg hører nogle mennesker, der kalder det selvsabotage. Jeg kalder det ikke selvsabotage, fordi det er egentlig bare en forsvarsmekanisme, som ubevidst går i gang, når vi begynder at træde hen imod noget, som vi ikke føler os værdige til, som vi ubevidst måske er bange for, om vi vil kunne håndtere, fordi vi stadigvæk har de der gamle programmeringer kørende, der fortæller os, at det kan vi ikke, eller det er vi ikke dygtige nok til, eller det har vi ikke energi eller overskud nok til. Så det, der sker, er jo, og det kan jo være både ting, energi og traumer, vi trækker ind fra tidligere liv, slægtskarma,
Det kan også være fra vores barndom. Det kan være fra, da vi lå inde i mors livmor, at vi allerede der har fået nogle følelsesmæssige blueprints af, jeg er ikke velkommen. Jeg er ikke værdig til at være i den her verden. Jeg kan ikke være tryg her. Så vi bliver simpelthen meget, meget tidligt, og nogle gange igen allerede båret ind fra tidligere liv, bærer vi på noget, som hvis jeg skal blive den version af mig, som skaber det her, hvis jeg skal bringe hele mit væsen ind i alignment med det, så er der nogle ting, jeg er nødt til at ændre på. Så er der nogle ting, jeg er nødt til at heale på. Og så er der nogle ting, jeg er nødt til at give slip på. Og her er vi nødt til at komme hele vejen rundt. Det er jo både mindset, altså de historier, vi tror på, de sandheder, vi fortæller os selv. Det er også i vores krop, i vores energi, vi er nødt til at komme ind og få fat og få lært, hvordan er det, jeg lærer min krop at give slip på de her traumer, den holder på. Hvordan arbejder jeg med frygt, når den popper op i min krop? Hvad er det, jeg stiller op, når jeg bliver bange? Hvordan guider jeg mig selv igennem det? I stedet for, at jeg hopper i nogle af mine gamle mønstre og gemmer mig på sofaen foran Netflix, eller går i gang med tusindvis af overspringshandlinger, eller begynder på alle de her fuldstændig ligegyldige småting, som egentlig ikke er vigtige. Og inderst inde ved vi det godt, men fordi vi ikke har lært at håndtere vores følelser, så lader vi det styre. Så der er jo, som jeg ser det, egentlig et forholdsvis ekstremt fundamentalt grundlæggende stykke opbygningsarbejde, vi skal i gang med for at stå stærkt i vores eget lederskab i den tid, vi står i nu, hvor det aller vigtigste er, at vi er stærke i vores energi. Og det er jo det, jeg har bygget min forretning på, og det er det, jeg har skabt min succes på. Jeg kender så lidt til businessstrategier. Jeg kender så lidt til markedsføringsstrategier og salgsstrategier. Men jeg har bygget mig op. Og derfor kan jeg også se, at når jeg sælger noget, når min markedsføring fungerer, så er det fordi, jeg opererer fra noget, jeg er ekstremt passioneret omkring. Jeg opererer fra noget, som føles så vigtigt, at vi kan mærke det ud igennem skærmen. Og det er jo der, jeg gerne vil have mine klienter hen også, at de kommer ind i kontakt med den her dybe, dybe passion, og får bygget så meget selvtillid op og selvkærlighed op, at de kan sælge deres fantastiske bidrag til den her verden med den her energi i ryggen. Giver det mening? Ja. Ja. Og det er jo ligesom også det, jeg gerne vil, hvad skal man sige, facilitere her med multiverset. Der findes jo 1000 tilbud om quick fixes derude, og det er fint for nogen, det virker bare ikke for mig, altså fordi jeg også tror på energi over strategi, som du siger, man kan lave alle de flotte hjemmesider, man vil, og lægge planer og gøre ved, men hvis energien bagved det larmer og ikke er ren nok, og ikke, altså, så er der noget, jamen så kører det bare, så bliver det bare aldrig, kommer det bare aldrig i flow, som vi gerne vil, som du siger, der lyver energien jo aldrig. Nej. En forretning her hos mig, altså jeg har selv været igennem alt det der opbygningsarbejde. Jeg har været iværksætter i 20 år i en meget maskulin forretning, som var at drive et reklamebureau, og det gik sgu stærkt nogle gange, ikke? Og pludselig skal jeg føde den her hjerteforretning, og min sjæl kalder mig bare i den grad i lederskab, og et next level, en next level business rejse, som du egentlig selv startede med at kalde den, med det. Og der møder jeg også bare det der glasloft. Jeg tænker, jeg ved ikke, om jeg tænkte, det gør jeg lige, men jeg har ikke forestillet mig, at energien i det på den måde kunne forhindre mig i at træde helt ud og være spaceholder for så mange mennesker. Så jeg har selv ryddet enormt meget op for at stå her på så rent et fundament og kan hjælpe så mange menneskers virksomheder ud over stepperne. Og jeg kommer ikke til at afkræve nogen former for strategier og alt muligt maskulint push her fra mit sted. Det er et sted, man køber ind i, netop som du siger, hvor energien er kærlig, og vi sådan kommer fra et feminint afsæt, som jeg tror på fremtiden kalder på, hvor vi finder sammen i fællesskab og løfter den der energi, og vi sidder ligesom nu og inspirerer hinanden og sådan nogle ting. Alt det der push, det er bare slut for mig, så det er heller ikke det, man kommer til.
Altså det er ikke det, man skal forvente, hvis man ligesom vælger at træde ind i min forretning og få noget hjælp til sin synlighed. Så bliver det ikke sådan en rød Lamborghini, vi bare brænder derud af med en masse gamle værktøjer, der snart ikke virker mere. Så jeg synes, det er meget interessant, at det også er det afsæt, du ligesom har oplevet, at der bare virker og er bæredygtigt, at man kan ikke bare række ned i den der værktøjskasse, man sådan har været vant til at række ned i, fordi der er også noget sådan i det store paradigmeskift, sådan helt energetisk, og der gør, at vi snart står i en ny tidsalder, hvor så får det helt naturligt inden. Altså så kan vi knokle og mosle med alt det, vi vil, så vil det ikke virke. Så vi er simpelthen nødt til at på en eller anden måde bringe meget mere bevidsthed og vågne op og tage det der lederskab og ligesom gøre os lidt nysgerrige på, okay, hvordan kommer jeg endnu tættere på mit hjerte og så stempler ud af den der knokle og mosle energi for at få tingene til at virke, fordi det gør det som sagt ikke længere, og du står jo med en masse af de forretninger, som sådan virkelig bare ikke sådan kan få det til at klikke helt på plads, og det handler jo ikke om, at man har en dårlig forretning, man har en super forretning, og man har et kæmpe bidrag til verden. Man skal bare lige have noget fintunet og renset. Der skal lige en pibe renset sådan rundt i kanalerne, for at man virkelig kan træde ud i det der lederskab. Ja, og ofte så er der jo nogle steder, hvor... Altså det, jeg ser oftest, når mine klienter ikke enten lykkes med et launch, eller får deres salg til at fungere, eller får den succes, de drømmer om, så er der typisk flere steder, jeg kigger. Og det ene sted, det er jo det her med, jamen er du trådt ind i alt, hvad du er? Og her kan jeg give et eksempel fra en skøn klient, jeg har, som er uddannet, hun er også uddannet psykolog. Og hun arbejder faktisk også med dans, og arbejder meget med kropsbevidsthed. Og de to ting har hun kørt lidt som to sådan separate ting. Det her dans noget var sådan lidt noget, hun gjorde i fritiden. Men det er noget, hun er enormt passioneret omkring. Det er noget, der giver hende enormt meget energi, hvor jeg sagde til hende, prøv at høre, jeg kan faktisk mærke, at du skal merge de to. Mm. Og så sagde det bare, i energien. Ja. Og så faldt alle mulige brikker på plads, fordi hun havde faktisk haft rigtig svært ved sådan, hvad er det egentlig lige sådan, det kørte sådan lidt træ, der var ikke sådan lige, det der julen, ikke? Nej. Men da vi ligesom fik den på plads, jamen hvad nu hvis vi tager det her og det her, og igen så er vi jo inde i den her fantastiske alkemistiske proces, som jeg bare elsker at kigge ind i det her, hvad hvis vi tager den store sorte gryde frem og prøver at blande nogle ting. Hvad hvis vi prøver at skabe noget helt nyt ud fra det her og det her? Lidt ligesom jeg jo selv har gjort i min virksomhed, ikke? Med min psykologfaglige baggrund, kombineret med energiarbejde, kombineret med klaviance, kombineret for min passion for penge og business. Det er jo det hele, jeg trækker på der, ikke? Og det er jo det, jeg også elsker, når mine klienter gør. Når de ligesom bare siger, okay, jeg åbner for det hele. Jeg trækker det spirituelle ud af skabet. Jeg tager det her, jeg måske har set lidt på som en fritidspassion, og prøver at se, hvordan kan jeg egentlig integrere det i det, jeg lever af, i det, jeg kalder mit virke. Kan jeg få endnu mere af mig med ind? Så det er det ene sted, jeg sådan kigger, det i forhold til det her med, okay, er der noget, der sådan er parkeret ude i fritidskrogen, som vi faktisk kan have med ind? Noget, der egentlig er en passion, der har været lagt lidt på hylden, eller et personlighedstræk, der har været gemt lidt væk af forskellige årsager. Fordi nu har jeg den her titel, og nu er der ikke plads til det mere. En anden ting, jeg kigger på, det er jo, hvor står vi sådan selvkærlighedsmæssigt, selvtillidsmæssigt. Fordi er selvkærligheden og selvtilliden ikke særlig stærk, så er vi ikke særlig gode til, når vi er ude at markedsføre og sælge vores ting, så er vi faktisk ikke gode til at tale vigtigheden og værdien af det op. Så har vi det med sådan lige lille side note, så måske til de her, der muligvis eventuelt kunne have lyst til. Og så bliver det igen den her sådan lille bitte, lidt præsentation af det, vi har, i stedet for at det faktisk får det der blæs i ryggen af energi, som det fortjener. Fordi når vi har selvkærligheden og selvtiden på plads, så ved vi også godt, at det bidrag, vi kommer med, er ret vigtigt. Vi er faktisk enormt bevidste om, hvad det har potentiale til at skabe af transformation rundt omkring i folks liv. Og så er vi heller ikke længere bange for at sige det ærligt og tydeligt. Så her kigger vi selvfølgelig også. Og det er også ofte her, der skal gøres et stykke arbejde. Noget af det, jeg så også rigtig tit ser, det er, at vi nogle gange kan have noget offerenergi,
eller noget child energi, noget sådan, ah, jeg kan ikke selv, det er for hårdt, om jeg ved ikke lige, vi lige skal have ryddet op i, så vi bliver villige til at steppe op og tage det ansvar, der skal tages på alle områder. Og det betyder ikke, at vi skal ind og gøre alt arbejdet selv. Det betyder, at vi skal tage ansvar for også nogle gange at kalde noget hjælp ind. Så det er i hvert fald nogle af de steder, nogle af de pipelines, som du kalder det, jeg begynder at rydde op. Jeg begynder også altid at hjælpe folk med at rydde op i deres fortællinger. Det er sådan ligesom så fundamentalt, at jeg faktisk lige i kort sekund helt havde glemt, at det jo er alfa og omega også, og lige gå på opdagelse i, hvad er det egentlig, jeg fortæller mig selv, om min virksomhed, om mig selv, om mine evner, om mine potentialer, om mine muligheder. Fordi mange af de klienter, jeg får ind, drømmer jo slet ikke stort nok. Altså de drømmer lidt inde i komfortzonen, ofte i starten, hvor der bruger jeg jo mine klaverende evner og mine evner til sådan at mærke og intuitivt føle, så vi ligesom kan få afdækket, hvad er egentlig muligt med den her energi, du bærer på? Yeah. Hvis vi tør åbne for hele energien. Yeah. Det er jo også mega spændende. Og nogle gange så oplever jeg jo, at folk bliver blæst lidt omkuld, lige til at starte med, fordi så kan de godt ryge lidt i frygt for, nej, men hvordan skal jeg nogensinde nå dertil? Ikke? Eller så er det vi igen, som jeg snakkede om, så ryger alt det her op på overfladen, som vi så skal i gang med at arbejde med, mens vi stille og roligt lukker gabet. Ja. Yeah. Mm. Men i forlængelse af det, du sagde med, eller siger med, at det er jo også en måde at energiforvalte og tage ansvar for os selv, når vi kommer ud af den der løgnhistorie om, at vi skal gøre alting selv. Ja. Sådan har det også været for mig. Altså, der er bare nogle ting, jeg ikke bruger energi på, både i min virksomhed og i mit private liv. Hvis jeg virkelig skal optimere min energi, så skal jeg ikke bruge krudt på sådan noget som regnskab og sådan nogle ting. Jeg er slet ikke god til det, jeg har rigtig dårlig energi på det, så det lægger jeg jo også ud til andre mennesker, så jeg ligesom kan fokusere på min zone, og der, hvor jeg skal udvikle mig fra, og derfra, hvor jeg skal udvikle andre mennesker. Og dem, der ligesom sådan vælger at udstille åben forretning her i multiverset, det er simpelthen også det, jeg hører dem købe ind på. Det er det der med, prøv at høre, vi mangler bare nogle nye metoder til at markedsføre selv. Altså man er ved at kaste op af, at markedet efterhånden kræver, at man hver dag skal være ude på SoMe og slå på trummen, og vi er bare energetiske væsener, der ikke hver dag har den der fremdriftige energi, der gør, at vi har lyst til at stille frem. Det har jeg da heller ikke selv. Altså jeg kan ikke holde til at sidde her hver dag hele tiden og give så meget af mig selv. Men jeg har også indrettet et arbejdsliv, der gør, at selvom jeg ikke er på, så arbejder jeg alligevel i kulissen med at sende nyhedsbrev ud og stadigvæk hjælper mine kunder med at placere sig lige ned i målgruppen. Fordi jeg netop opbygger en tribe, der står på mange forskellige ben. Og det skal selvfølgelig også være en mulighed for mine kunder, at de ikke hver dag skal sidde og føle sig forpligtet til at skrive en hel masse og live en hel masse ude på Facebook, hvis man bare har, så er energien jo igen i gang med at blokere en, hvis ikke man har god energi på det. Og det er bare ikke alle perioder i tilbagetrækning, at man har det. Og så har man altså stadigvæk sin forretning åben i det her kærlige space, hvor vi altid er nogen, der har god energi på at stå frem og ligesom holde feltet i fællesskab. Og det er den, altså det er også, altså det er jo noget, jeg også har taget med mig fra min egen erfaring, det der med, at vi ikke skal gøre alting selv, så jeg er da også stolt af at kunne række, hvad skal man sige, du rækker din erfaring ud igennem 20 år og har gjort det sådan til dit eget. Jeg har skabt et sted her, hvor jeg også bruger min gamle grafiske og kommunikationsbranding uddannelse til ligesom at rejse længere ind i mit eget hjerte og nu række det ud på sådan en alkymistisk måde, for der findes ikke nogen online-messe. Vi har altid været vant til at gå på messe sådan helt fysisk, og det kan bestemt noget at komme ud og mærke. Men det kan altså også noget, at vi kan mødes her. Det gør vi også nu her om formiddagen, og nogen ser med senere på replay. Teknikken og teknologien efterlader så mange fede lommer til at gøre nogle ting sammen. Og jeg kan altså holde forretninger åben her 24 timer i døgnet, 365 dage om året. Det er da bare fantastisk, at vi har mulighed for det. Og det har ikke noget at gøre med, at vi så skal udelukke noget andet. Så det er sådan et både og initiativ, jeg har lavet. Så det var bare lige sådan i forlængelse af det, du sagde med, at vi skal altså ikke tro, at vi skal gøre alting selv. Det, man har dårlig energi på og ikke er god til, få det væk og få nogle andre til at gøre det. Fordi så fortæller man også universet, at man er villig, altså, at man er villig til at møde op, og så tror jeg på, at de også stepper op. Altså, så skal det nok sådan klikke på plads det hele, men det er os, der skal ligesom tage det første skridt.
vi får det ikke bare for æren. Nej. Altså man kan sige, det er jo den her fantastiske balance mellem den maskuline og den feminine energi, du snakker ind i her, som jeg lige hørte, som jo bliver vigtigere og vigtigere i den tid, vi træder ind i nu, fordi der er jo en kæmpe, kæmpe healing i gang, både af den feminine energi, der har været undertrykt og ladet sig undertrykke og været meget i manipulation og martyr offer, og så den maskuline energi, der har været alt for dominerende og for stor og for knoklende og for aggressiv, hvor de jo begge to er i gang med at finde sig til rette i en balance i den her divine maskuline og feminine energi, hvor vi jo netop skal ind og foretage den her enormt smukke balancerende dans imellem at være både i en bagudrettet energi, og når jeg har klienter, som har denne her, som er skolet lidt ind i den her sådan fremadbrusende, aggressive, maskuline energi, så kan de godt have enormt svært ved at slippe det udadvendte, og så lige slippe tøjlerne lidt og acceptere de her perioder, hvor energien læner sig mere tilbage, og hvor vi faktisk ikke bliver kaldet til at skulle ud og markedsføre, og skulle ud og sælge, og skulle ud og være tydelig, fordi det vi bliver kaldet til der er, og læne os tilbage, læne os ind i os, og selv vende blikket og energien ind, og få ryddet op og smidt ud i. De vokser jo hele tiden. Så det her med, når der kommer de her bagudrettede faser, så bliver vi jo kaldet til lidt indre declutter, hvor vi skal have ryddet op og smidt ud i gamle tankemønstre, gamle følelser. Vi bliver kaldet til noget healing, vi bliver kaldet til at få evalueret på, er jeg et godt sted nu? Er jeg stadigvæk i alignment med mine værdier? Er jeg stadigvæk, skaber jeg stadigvæk fra mit hjerte? Er jeg stadigvæk, kommer jeg stadigvæk fra min sjælsenergi? Giver jeg stadig plads til min intuition? Mm. Så det at skabe en intuitiv forretning er bare, det er alfa og omega, at vi får balanceret den maskuline og feminine energi, fordi en stor del af det er stilheden. Og det her med at kunne være i de følelsesmæssige slip, kunne være i stilheden, hvor svarene lander, og så tage handling. Fordi så bruger vi den maskuline energi, men vi bruger den konstruktivt. Og det er jo her, jeg godt kan lide at fortælle den her lille historie, også når jeg fortæller mine klienter om, hvordan vi arbejder med det her. Så jeg kan godt lide at fortælle den her historie om manden og kvinden, der strander i urskoven, og ligesom skal finde vej ud. Og læner vi os over i den maskuline, rene maskuline energi, eller den overaktiv maskuline energi, så er det jo den her maskuline energi, der bare med det samme går i gang med at hakke alle træerne ned, fordi så kommer vi vel på et eller andet tidspunkt ud. Men det er jo bare et kæmpe overforbrug af energi, og et kæmpe spild af ressourcer, at knokle sig frem, bare prøve sig frem, bare tage handling i øst og vest, fordi på et eller andet tidspunkt må der jo komme noget ud af det her knoklen. Hvorimod kan manden lige bevare, kan den maskuline energi lige bevare roen, og læne blikket mod kvinden, og lade lige hende få ro på kompasset, og kompasset er intuitionen, og få mærket, hvad er det for en retning, vi skal tage handling på, for at komme ud herfra. Så behøver vi ikke knokle, så kan vi nøjes med at tage handling på det, der er relevant, vi kan nøjes med at tage handling på det, der er energi på, og allerede der sparer vi jo en hel masse kræfter, og en hel masse tid. Så når vi går ind og balancerer den maskuline og den feminine energi, så kommer vi jo automatisk til at arbejde smart, i stedet for hårdt. Mm. Og så er det, vi har mulighed for at have de her lækre arbejdsdage på 2-3 timer om dagen, i stedet for 10-15-20 timer i døgnet, ikke? Jo. Som vi godt kan komme til at have, når vi kommer meget fra den maskuline energi. Men der er også noget læring, og der er noget slip her, som mange af os også er skolet ind i, hvor vi kommer til at lægge vores værd op ad, hvad vi gør, hvad vi præsterer, hvad vi når. Vi har simpelthen lært, vi er opdraget til at få anerkendelse, når vi når noget, når vi når i mål med noget, når vi har skabt noget, når vi har været flittige. Så det her med at skulle læne sig tilbage og være stille, kan være enormt angstprovokerende for mange, har jeg erfaret, fordi jamen, jeg må jo ikke bare nyde, uden at have gjort noget. Mm. Det er jo lidt forbudt, oplever jeg mange mennesker, der føler. Ja. Så jeg arbejder også med mennesker, som nogle gange skal lære at nyde, og som skal lære at tillade sig selv at nyde.
Fordi når vi nyder, så fylder vi vores bære op. Og så sker der det helt fantastiske, når vi skal ud og bidrage. At vi bidrager fra vores overskud. Vi bidrager fra et fyldt bære. Og så er vi tilbage til energien igen. Så har vi altså universet og energien i ryggen. I stedet for, når vi prøver og forsøger at bidrage fra et tomt bære. Så det er meget, meget sjældent, der er energi på. Fordi det vil jo ikke være kærligt. Så der er to ting, jeg også sådan bliver opmærksom på, når vi er inde og skabe i alignment med vores sjæl og med universet. Den ene ting er mine ønsker og mine mål i alignment med min sjæl. Og der har jeg sådan en lille triple spørgsmål, jeg plejer at stille mig selv. Og det ene det er det til glæde for mig? Det andet er det til glæde, at det skaber det værdi for andre? Og det tredje er det med til at bidrage til den her verden? Så det er ligesom min måde at sikre, at det jeg ønsker at skabe er i alignment med min sjæl, udover at jeg kan mærke i min krop, at den siger ja. Det næste, det er jo også måden vi skaber på. Den skal nemlig også være i alignment. Så det er ikke kun vores bidrag, der skal ind og være i alignment. Det er også vores måde at bringe den ud i verden på. Der skal komme fra overskud. Der skal komme fra, at vi faktisk tager kærlig hånd om os selv også, og ikke netop forsøger at ase og mase tingene igennem ved hjælp af gamle strategier, der engang virkede. Ja, fedt mand. Tak for den, Mette. Det har virkelig været et kæmpe issue på min egen rejse, og det tror jeg faktisk, det er på mange menneskers rejse. Hele det der med at hele den der selv, altså tabe ind i den der selvkærlighed, og den der, at det er okay at nyde, og det er okay at modtage. Vi er jo, som du selv påpeger, så er vi simpelthen opdraget med, at medmindre vi gør noget hele tiden, vi bliver kun valideret og målt på alt det, vi gør, og de, hvad skal man sige, de sådan resultater, man sådan kan se med øjet, og man sådan kan sanse med sanserne. Men det er jo slet ikke sådan, at når vi stiller op til at drive intuitive forretninger, så er det fra sådan helt 360 graders ting, vi begynder at skabe vores virkelighed, ikke? Altså det er ikke en hobby, vi har så. Nej, det er noget, altså, det vi træder ind i der, det er jo en villighed til at skifte styresystem. Ja. Ja. Og det er jo ikke sådan noget, man træder ind og ud af. Det er jo netop, jamen det er en villighed til at skifte styresystem i 24-7. Ja. Ja. Jeg tror, jeg hørte min egen mund kalde det noget så uscharmerende som en hjernevask på et tidspunkt i en anden live, vi deltog i. Og det er det jo faktisk. Altså man går ind og vasker sin hjerne fuldstændig rent for gamle løgnhistorier og bevisninger. Og som du selv siger, når man gør det, så healer man faktisk 7 generationer tilbage, og man healer 7 generationer fremad. Så man tager ikke bare lederskab for sig selv, man tager sgu lederskab for hele verden og generationerne efter os. Ja. Når man bliver meget mere bevidst om, hvad man selv bringer til bordet. Og som du selv siger, det er ikke bare sådan en beslutning, man lige tager, der kommer hen over en weekend. Det er simpelthen et kæmpestort paradigmeskifte, der også sker ind i en selv, at man ligesom bliver sådan en helt anden udgave. Og det kan jo virke, det giver mig faktisk anledning til det næste spørgsmål, jeg godt sådan vil komme ind forbi med det med dig. Og det kan jo virke enormt skræmmende på vores omgivelser, at vi på den måde pludselig ændrer os, og ikke længere kan komme ned i den der kasse, man måske kunne komme os i en gang. Og der er jo også noget mod og noget, et mega stærkt center, der skal mønstres der for at blive stående i det, og for ikke at ryge tilbage og sige, ej, nu blev jeg sgu vist også lidt for meget, og nu er det vist lidt for flippet, det jeg laver. Så kan du ikke sådan prøve at fortælle, at når man virkelig træder frem i det der lys, og det der lys, det bliver stærkere og stærkere, hvad er det kan komme til at blænde i de andres øjne? Hvad er det, man kan komme til at lyse på over i alle de andre, ved ligesom at skrue op for sit eget? Altså det, der sker, som jeg opfatter det, det er jo, at vi fungerer som spejle for hinanden. Og når vi kigger ind i de her spejle, så vil vi jo se både vores skygger, både vores mørke skygger, det vil sige det, vi har puttet i skamkrogen og ligesom vurderet som ikke værdigt eller skamfuldt eller noget, vi skal gemme væk, og det er farligt, det skal jeg ikke præsentere for nogen. Men det er jo også vores lysskygger. Det er jo også det her med at virkelig bare brænde igennem og stråle og operere fra sit fulde potentiale. Og det er klart, at når vi træder mere og mere ind i den version af os selv, så vil det jo trigge alle dem,
som mærker, at de bærer på det samme lys, men som ikke kan tillade sig selv det, som ikke selv er klar til at se i øjnene. Hvor grunden til, at jeg lige bliver lidt tiltrukket af det, hun gør derovre, eller jeg lige sådan kan mærke, wow, det er spændende. Det er faktisk, fordi jeg også rummer den her energi. Hvis ikke vi har den fortælling og den indsigt, så kan vi nemt komme til at falde i nogle gamle traumereaktioner, hvor vi måske mærker misundelse. Fordi vi har en sandhed, der siger, wow, hun gør alt det her, og det vil jeg aldrig kunne. Eller de evner har jeg ikke, eller jeg vil aldrig kunne få den succes, eller jeg vil aldrig kunne tjene de penge, eller jeg vil aldrig kunne leve så passioneret, eller få den kærlighed, eller hvad det nu er, vi bliver trigget af over hos andre. Mm. Så når vi bliver trigget hos andre, hvad end vi bliver provokeret, trigget på, ej, det er også for dårligt, og det er også ulækkert, og det er også grimt, og det burde man heller ikke stille sig op og sige. Hvad enten vi bliver trigget på den måde, eller vi bliver trigget i, ej, hun har simpelthen så meget succes, det magter jeg bare overhovedet ikke blive konfronteret med, så er det jo en refleksion af os selv, vi ser. Det er en spejling af os selv, vi ser hos hinanden. Så det vil sige, at jeg trådte ind på en bevidsthedsrejse, ind på den her rejse, hvor jeg ser det at være et spirituelt evigt væsen, som er en del af alt, som det mest selvfølgelige og naturlige i hele verden. Når vi begynder at træde ind på den vej, så kan vi godt i starten vakle lidt i det. Vi kan godt være lidt usikre på det. Og så vil vi få den usikkerhed spejlet tilbage af modstand, vi kommer til at møde fra andre. Det jeg selv har oplevet sådan her de seneste år, hvor det her er jo noget, jeg virkelig, virkelig er 100% forankret i, som jeg ikke vakler i længere, som jeg ikke tvivler på længere, og som jeg taler åbent omkring, uanset hvor jeg er på min private Facebook, som jeg jo godt ved, at folk fra mine børns børnehave og skole også følger med på. Jeg ved jo godt, når jeg ser de mennesker ned til forældremøder, at nogen måske tænker noget, men jeg får aldrig de der spejl længere. Jeg får ikke de der sådan, ej, du fandme, det er fandme sådan lidt noget mærkeligt noget. Der er langt imellem efterhånden. Og når jeg gør, jamen så griber jeg den bare og svarer høfligt og venligt og kærligt, men selvsikkert tilbage, og så er den egentlig ikke længere. Så noget af det, vi kan med andre menneskers reaktioner, det er jo at få et indblik i, hey, hvad er det egentlig, jeg måske ubevidst bærer på af traumer og fortællinger, jeg lige skal have ryddet op i? Får jeg meget kritik fra andre for det, jeg gør? Okay, er jeg egentlig selv meget kritisk over for mig selv? Hvor er jeg egentlig kritisk over for mig selv henne? Er der områder, hvor jeg er efter mig selv? Er der områder, hvor jeg går og fortæller mig selv, at det her, det er latterligt? Er der en del af mig, der tvivler på det her, og som så bliver spejlet af min onkel, der hele tiden skal komme og stille spørgsmålstegn ved, hvorfor fanden jeg gør det her, og det er da også noget mærkeligt noget. Altså selv min far, som er total ateist, jeg kan jo sagtens sidde og fortælle ham om det her, jeg laver. Og så kan vi joke lidt med det, så siger jeg, jamen det tror han ikke på. Han tror, som han siger, jeg tror på regnormene. Så siger jeg, ja. Vi får se. Vi ses en dag. Jeg ved, du kommer og fortæller mig, at jeg havde ret. Og så joker vi lidt med det. Men det bliver på sådan en kærlig måde. Altså, vi kan sagtens gøre plads til, at vi har forskellige sandheder, uden at den ene skal udkonkurrere den anden. Og det synes jeg jo er smukt, og det synes jeg er vigtigt. Ja, lige præcis. Og det der med, at den nye tid kalder jo også på, at vi afliver alt det der ego, alt det der mig, og vi tapper ind i den der nok til alle altid. Altså, der er sådan en hel rejse fra det gamle paradigme til det nye paradigme, hvor en bæredygtig fremtid er simpelthen bygget på, at vi finder sammen, og at vi bygger nogle bæredygtige fællesskaber, og vi tapper ind i den der med, at vi alle sammen brødre og søstre, vi er en helhed, og vi er her for at følge hinanden hjem, vi er her ikke for at udkonkurrere hinanden eller outbattle hinanden. Vi har alle sammen et bidrag med, som er helt unikt for os, som vi aldrig nogensinde kan komme til at tage noget fra andre med at træde ud i. Ja, præcis.
Og som du selv siger, så kan der så være en masse forhindringer og gamle ting, man har arvet, som gør, at det står i vejen for at folde det ud. Og det er jo sådan en hel rejse, en kæmpe stor skuffe, man skal have ryddet op i, som jeg også har ryddet op i, og som jeg stadigvæk rydder op i hver gang, jeg ligesom vil træde endnu længere ud i mit lederskab. Jamen så bliver der på en eller anden måde, som du siger, så bliver der skudt et menneske eller en situation ind i mit liv, som jeg godt er klar over. Den her situation, den har jeg selv skabt nu. Den her kulisse. Hvad er det, den vil med mig? Hvad er det, jeg skal løse nu? Hvad er det, det vil spejle? Hvad er det, jeg ikke har styr på inde i den skygge der? Og det kan da komme på alle mulige sådan ubelejlige måder, og det er ikke altid, det er pakket så fint ind, men det er det jo sjældent, når ikke man sådan har lyttet. Men jeg er ligesom dig også holdt med sådan at lade mig påvirke vanvittigt meget af det. Jeg kan sådan lige ryge fuldstændig ned af en eller anden tangente, og det tror jeg er helt naturligt, men så har jeg heldigvis sådan en her af gode, højbevidste veninder og mentorer og sådan noget, ligesom dig, som sådan lige kan bringe mig tilbage på track og sige, jamen det er jo fordi det, nå ja, jamen, ikke, hvor jeg i gamle dage slet ikke var bevidst om det, og så lod jeg det sådan tage mig og stoppe mig i alt for mange ting, altså, og det er jo også det, du siger, at du hjælper dine kunder med, ikke, og ligesom bringe noget lys på, for vi kan jo ikke se det, vi ikke kan se, så det handler ikke om vi er dumme, eller om vi snork sover, eller hvad vi gør, vi kan bare ikke se det, vi ikke kan se fra det, niveau af bevidsthed, vi står på. Nej, det er jo det her med at faktisk få bevæget sig mere og mere ind i orkanens øje, kan man sige, ikke? Eller op, eller ned, eller hen i sjælsperspektiv, fordi derfra er der jo klarhed. Og jeg har den her overbevisning, at alting sker for dig. Der er aldrig noget, der sker imod dig. Der er aldrig noget, der tester dig. Der er aldrig noget, der prøver at få dig ned med nakken. Alting sker for dig. Så med den bevidsthed, så kan vi jo give os til at lede efter gaven, og jo hurtigere vi giver os til at lede efter, hvordan er det her for mig, jo hurtigere får vi vendt den der spiral, som du siger, vi alle sammen kan blive fanget i, og især når vi står lige der på kanten af vores komfortzone, og vi godt ved, nu bliver jeg kaldet ud af den i det her, fordi jeg bliver kaldet til at ekspandere i min energi. Jeg bliver kaldet til at gøre noget, jeg ikke har prøvet før. Jeg bliver kaldet til at gøre noget, der er nyt. Jeg bliver kaldet til et eller andet, der trigger det gamle. De gamle mønstre. De vil blive trigget hver gang, vi skal ud af den der forpulede komfortzone. Ikke? For mig der har det været offerenergien og martyrenergien, som jeg virkelig har brugt noget tid på at rydde op i. Og jeg kan give et eksempel fra mit eget liv, så sent som i efterårsferien. Mit gamle mønstre, det er at hoppe i at behage. Det er at hoppe i bare at udglat, sørge for, at alt fungerer for alle andre. Fordi når alt fungerer for alle andre, så kan der være ro på til mit ekstremt sensitive system. Så det, der skete i efterårsferien, nu har jeg heldigvis, min sjæl har været så ekstremt klog at gifte sig med en mand, der er anti-pleaser. Og det er jo fantastisk. Vi brugte de første par år af vores ægteskab på, at jeg var skidesur på ham over, at han ikke tog ansvar for mine behov og pleasede mig. Indtil at jeg fandt ud af, nå, du tager ansvar for dine behov, og så forventer jeg, nå, nu forstår jeg det. Ikke? Og så forventer han faktisk også, at jeg tager ansvar for mine behov. Og det er jo en kæmpe stor gave for mig, som kom med de der traumer, og de der pakker af skygger, og måder at gøre ting på. Så sent som i efterårsferien, der havde vi lige besøg af nogle venner i lidt for mange dage. Og de havde også børn med, og vi har børn, og jeg hoppede lige direkte i mit gamle mønster med, nu sørger jeg lige for, at det hele fungerer for alle, så der kan være ro på mit system. Og så gik der 3-4 dage, og så begyndte jeg at blive sur på min mand over, at han ikke sørgede for mine behov, at han ikke kunne se, at jeg var træt, og lige kom og spurgte, om jeg ikke skulle have en pause. Og så kiggede han på mig, og så var han bare sådan, med det. Nå ja, jeg går lige ind på værelset en halv time. Ja. Og vender det her igen, fordi jeg har hoppet i et gammelt mønster. Så du har fuldstændig ret, Camille. Vi hopper alle sammen i de gamle mønstre. Det er ikke det handler om. Det handler om, at vi øver os i at blive hurtige til at spotte, når det sker. Og at vi er villige til at tage ansvar for at bringe os selv på rette køl igen, når det sker. Bringe os selv tilbage i alignment. Step op og tage lederskab. Ja, og også det der med at forvalte energien med det, fordi jeg har også lagt mærke til, at jeg gør det oftest,
når jeg er træt, hvis jeg har kørt mig for langt ud. Altså nu er vi tilbage til energiforvaltning, ikke? Når jeg er træt, når jeg har spist forkert, når jeg har været for længe op og ikke overholder min rytmer, når jeg ikke får min middagssøvn, hvis jeg trænger. Alt det der med at overhøre mig selv, både i min krop og i min energi, og invitere gæster mig her og der, og ikke komme, altså, og når jeg så bliver fesen, og så er det, jeg ryger i det der. Så det er jo igen, som du siger, det er også nede i kroppen. Altså forvalt nu for pokker den energi rigtigt hele vejen rundt. Ja. For jeg gør det altid fra underskud. Det er der, jeg ryger i, når jeg ikke har været god ved mig selv. Det er der, vi ryger i de gamle mønstre. Ikke også, fordi det kræver lidt ekstra energi at skulle holde sig selv i nye mønstre, som ikke er kørt ind på autopilot endnu. Ja. Ja. Og nogle gange sker det, når vi er trætte og sultne, som du siger, ikke? Og andre gange sker det, når vi bliver trigget, fordi vi godt kan mærke, hov, nu bliver der trukket i mig, og jeg skal til at ud og holde foredrag, eller jeg skal til at gøre et eller andet, som presser mig, trigger de her gamle ting. Ja. Og der er det jo super vigtigt, at vi er opmærksom på, hvordan er det, mine mønstre ser ud? Hvad er det for nogle advarselssignaler, jeg skal være opmærksom på? Ja. Så know your enemies, som jeg plejer at sige til mine klienter. Altså det handler virkelig om, at vi kender og er ekstremt ærlige omkring, hvor er min akilleshæle? Ja. Så jeg kan komme til at hjælpe mig selv videre, og som jeg også nogle gange kan bede om hjælp, når jeg kan mærke, at jeg er der. Ja, og vel også sådan en tur at fylde en lille bitte smule, og tur at være en lille bitte smule til besvær, ikke? Det har vi også alle sammen sådan et eller andet med, ej, jeg vil helst ikke være til besvær. Vil det godt være nogle gange at så fylde lidt og være en lille bitte smule irriterende? Altså, ja, eller en stor smule nogle gange. Eller en stor smule, ja. Og det tror jeg, vi alle sammen sådan skal arbejde med, at træde ind i at fylde i alle mulige sammenhæng. Og så er det, som du siger, så kan vi blive sådan nogle trigger i andre mennesker, men vi kan altid kun tage ansvar for os selv. Nu var du ved at poesiere en masse skidt ras over på din mand, indtil du opdagede det. Så skal vi ikke prøve at runde af med det, Mette? Jo. Og lad det ligesom være punktummet for dagens snak, at vi skaber selv kulissen. Ja. Det der med at pege fingrene alt for meget uden for os selv, der peger altid 12 tilbage. Ja, tag den hjem. Ikke også? Altså når vi bliver trigget, så er det bedste vi kan gøre, det er at mærke, hvad er det der foregår her? Hvordan kan jeg tage lederskab? Hvordan kan jeg tage ejerskab i det her? Hvad handler det om hos mig? Ja, hvorfor viser det sig nu i mit liv det her? Ja, hvad er læringen? Ikke? Ja, hvad er det jeg skal hele? Hvad er det jeg skal mærke for at komme videre? Ja. Fordi nogle gange er det jo så simpelt eller så let, at det er en følelse vi skal mærke for at få lov at komme videre. En gammel følelse, der lige trænger op til overfladen, som vi skal hjælpe os selv igennem tilbage, sætte den tilbage i flow, så de får lov at slippe. Ja, og så netop ikke flygte fra den, men sæt sig med den, og give den alt det tid til sådan at fylde din krop helt ud. Ja. Og virkelig, det er også et gammelt mønster, som jeg har været nødt til simpelthen at overspille, at når noget sådan blev ubehageligt og gjorde lidt ondt, jamen så skulle jeg sørme hurtigt ud og løbe en tur, eller fylde et eller andet på programmet, så jeg ikke kunne mærke det. Ja. Hvor jeg i dag jo giver mig selv lov til at sidde med det, og det kan nogle gange være ved at flå mit solar plexus fuldstændig i stykker, og komme så dybt ned i sine følelser. Men når du sidder og favner det, og pakker det ind i nogle bløde tæpper, jamen så er det jo, at man fortæller følelsen, at det er okay, og at den er helt reel, og så går den en lille bitte smule i opløsning, og så begynder man ikke at handle fra noget, hvor følelsen er rensen fuldstændig om hjørner med en, vel? Altså, så det har virkelig også været en øvelse for mig. Ja, og den er vigtig. Og man kan sige, at den er især vigtig, når vi driver forretning, ikke? Også fordi det mange gør, når de oplever frygt, det er jo, at så tager de til handling. Mm. Og så kommer vi til at handle fra frygtenergi. I stedet for, at vi lige stopper op og bliver stille og giver plads til frygten, og lader den transmutere, vender tilbage til fred, vender tilbage til kærlighed, og så tager handling. Ja. Det er bare to diametralt forskellige energier, vi handler fra, som har en kæmpe, kæmpe stor indflydelse på, hvad det er for en energi, vi får sendt ud. Ja. Ja. Og så er vi tilbage til tålmodigheden. Det behøver jo ikke at komme på en time. Det kan tage 3 dage at finde ud, altså at lade det sådan dissolve ind i en selv. Ikke? Og så er det jo så den der tålmodighed, som du siger, der skal til.
og hold it, hold it, hold it, det skal nok give sig igen. Alt er jo en spiral. Ja. Intet er for evigt. Alt er i bevægelse, og lige pludselig så er der flow igen, men man skal give det plads, og man skal give det tilbagetrækning, det trænger til. Ja, og jeg tror, det er det vigtigste for mange selvstændige at lære i den tid, vi er i nu. Fordi mange af os har lært at skabe forretning i en maskulin energi, der var ude af alignment. Ja. Så vi har simpelthen ikke lært værdien af stillhed, værdien af tilbagetrækningen. Nej. Og tålmodigheden med os selv i det. Nej. Nej. Det er bare mega vigtigt. Ja, det samme her, det byggede jeg jo min forretning på i 20 år. Ved du, det gik også rigtig fint. Altså, jeg havde mega succes med det. Og jeg var slet ikke så højbevidst, som jeg er i dag. Og nu er det bare en anden rejse, jeg er på, som du så heldigvis også er med på. Og vi er rigtig mange, der er med på den. Så tusind tak for det. Ja, du har lovet mig med det, at vi lige sådan skulle runde af med dit sådan take på multiverset. Hvad er det for et bidrag, det giver din forretning at ligge i sådan et fællesskab og på sådan en online-messe, som jeg har skabt her? Hvad er det, du tror på, den kan gøre ved din forretning og sådan ved hele sådan, ved sådan hele branchen og sådan hele fremtidens muligheder? Altså det, jeg sådan lige mærker allermest, det er jo kærligheden i det. Og det er nemlig det, der er så super vigtigt lige nu for mentorindustrien og coachingindustrien og onlineindustrien i det hele taget, at vi får ro på den her følelse af, at vi konkurrerer med nogen, og at når nogen har succes, så kan jeg ikke få det. Og altså den her form for nærmest krigeriske energi, der kan være nogle steder, den tror jeg, det er super, super vigtigt, vi får kastet en masse healing ind i, ved netop at skabe nogle af de her kærlige fællesskaber, hvor vi ser hinanden som kollegaer. Ja. Altså jeg har det sådan, når vi tænker på os mennesker, så er vi jo egentlig på en måde celler i den samme krop. Sådan ser jeg det lidt. I et kæmpe univers af partikler af lys. Så hvis vi begynder at bekrige hinanden, jamen så opfører vi os jo bare lidt ligesom cancer i virkeligheden. Og det kommer der jo ikke en sund krop ud af. Mm. Så det, jeg sådan mærker, multiverset kan være en vej ind i, det er jo det her kærlige fællesskab. Det her, igen, vi løfter hinanden. Mm. Jeg tør godt løfte i flok med nogle andre, som måske et andet sted på papir ligner mine konkurrenter. Hvis du kan følge mig. Ja, men lige præcis der, jeg gerne vil have, at du ser både mig og det, fordi der, som jeg sagde før, det kan aldrig komme til at tage noget fra os selv og løfte andre. Og måske, hvis man skal sådan lave et fuldstændigt billede på det, så er det jo netop det der med, at som en helhed, jeg tror Tanja Eskesen, det var hende, der kaldte min messe her, et spirituelt supermarked. Ja. Og når alle tingene er sådan inden for rækkevidde, så har vi jo mulighed for at gå ind i de butikker, som kalder på os og som tiltaler os, men det behøver jo ikke at tage noget fra butikken over ved naboen. Vi er netop stærke, fordi vi har det store udbud, når vi står her sammen, i stedet for at sidde og formidle og skyde en hel masse ud fra vores egne ringhjørne. Ja, det tror jeg på, og så tror jeg igen på også det her, når der er så mange samlet et sted, så kan vi netop også bedre komme til at mærke, hvor er det, jeg føler mig kaldet hen? Mm. Og det er jo super vigtigt, og det er jo også super vigtigt for os, der sidder som coaches og mentorer. Fordi vi ved jo alle sammen, at det med at få drømmeklienterne i hænderne, giver jo bare så meget mere, både til os selv og til dem, end når vi får nogen, der måske er lidt et skævt match, som hellere skulle have været et andet sted hen, hvor de havde været det helt perfekte match. Yeah. Så det sikrer jo også på den måde, at det bliver nemmere at mærke, hvad er det for en butik, jeg skal handle i? Hvor er det, min energi bliver kaldet hen? Ja. Ja. Ja, og så den der kæmpe store tribe og aktivitet i energien, vi jo har mulighed for at skabe, fordi vi er mange. Ja. Altså, vi er blevet, uden jeg sådan lige tør at sige det på tal, men jeg tror, vi er blevet 525 her i foredragssalen. Det er altså først tredje gang, vi taler sammen. Den har eksisteret i 4 uger eller sådan noget. Ja, det er fantastisk. Det er jo ikke mig, der skaber det alene. Jeg holder et rum for rigtig mange sjæle på rejse, som har interesse for at finde sammen. Og det er så ligesom det, der er blevet mit bidrag med den her online-messe, som både henvender sig jo til gæster og til forretninger. Sådan et stort mekka, hvor også med interesse for det helhedsorienterede livssyn,
ligesom sådan kan tage vores lederskab hjem og vores autoritet, og så ligesom tappe ind i et space, hvor tage vores suverænitet hjem, hvor der er ikke nogen, der skal bestemme, hvad vi taler om, eller hvordan vi handler i vores forretninger, og med hvem vi handler, og med hvad vi taler om. Altså ligesom få den der stærke branche- og vækstplatform, som er vores, hvor vi ikke på den måde sådan skal tappe ind i en blandet energi med verden udenfor, der sådan kan være meget forstyrrende for sådan nogle sensitive sjæle som os jo, ikke? Så sådan et rendyrket sted, hvor vi kan få lov at folde alt det ud, som vi bare elsker at tale om og aktivere sammen. Ja, præcis. Så det er jo fantastisk, du har skabt mulighed for det, Camilla. Tak for det. Tak, Mette. Ja. Jeg tror, jeg vil lade det være ordene alle sammen. Så tror jeg, jeg lukker rummet ned. I kan bare sådan lige så stille tap ud, så slutter jeg bare lige liven af her. Og jeg lægger selvfølgelig et replay ud med de links, jeg har lovet. Alle vinker. Farvel alle. Farvel Mette. Farvel alle sammen. Tusind tak for at lytte med. Det var fornøjelse at se jer. Tak. Ja. Mette, vi snakkes ved. Det gør vi. Tak for jer alle sammen. Så jeg bruger bare lige et par minutter her på at lukke ned. Og jeg lægger et replay ud med alle links, som jeg sagde. Replay kommer ikke ud sådan lige med det samme, det er fordi at man nemlig optager den her, og det skal sådan lige uploades og sådan noget, så, men det kommer her i løbet af en gang over middag, tror jeg, alt efter hvor hurtigt maskineriet sådan lige kan tygge det igennem. Så hvis du sidder tilbage med et eller andet, så er der masser af mulighed for at stille spørgsmål ind på replayen. Mette har også lovet mig, at er det noget med hendes forretning, eller har det noget at gøre med det jeg har sagt, jamen så skyd endelig løs, og I må også sende private beskeder og sådan nogle ting. Der er i hvert fald ingen, der sådan skal føle, at de bare hænger. Det var så tredje og sidste sløjfe om den lille bootcamp om feminin lederskab i liv, karriere og forretning. Og nu er der lidt ro på foredragssalen. Man ved aldrig, hvad vi skaber her, men næste gang så går jeg live med Freja Millet, som er Danmarks store astrologiske taler for øjeblikket. Og hende og jeg har lavet et online event, som støtter børns vilkår, så alt hvad vi ligesom kan få igennem der, det går ubeskåret til børns vilkår. Men alt det vil jeg ikke blande sammen med den her live, det kommer der meget mere om ude i gruppen, så det lader vi være det for i dag. Og så tusind tak til alle jer, der var med her. Jeg er sindssygt glad for det rum her, det bare fungerer. Tak univers, fordi vi skulle herover. I har sådan nogle dejlige smil og ansigter alle sammen. Jeg tapper ud nu og lukker live ned. Tak for jer alle sammen. Hej hej. Hej hej.